Og starten har kontrollen over 800 meter billede. Og der vi starten, og det der rent taktisk selvfølgelig er interessant, det vil være, hvordan man stikker Stina Troelsen utrolig hurtigt i topfart, men hun vælger simpelthen at tage fra front med Dagmar Fester lige efter sig. De to har også personlige rekorder, som kun er cirka 1 sekund fra hinanden i Stina Troelsens favør, så det bliver rigtig interessant. Og i jagten har vi Josefine Rytter, Monika Larsen, Samme Kielsen og Henrik Olsen, og det er altså hvor jeg har cirka 31-32 på første omgang. Det er altså rigtig fint tempo. Og nu har jeg 60, 61, 62, 63. Det er altså et væsentligt tempo, der bliver åbnet i, og umiddelbart så ser det altså ud til, at den danske mester skal vælges mellem Stina Troelsen og Dagmar Fester Olsen. Og tredjepladsen er altså lidt mere spændende. Det er Josefine Rytter og Maria Larsen jagtende. Og der er altså ikke super langt mellem dem. Og her kommer vi ind på opløbet på tredje omgang. Og det er spændende. I 32, i 33, i 34 er stadig rigtig god godt tempo på. Og det er altså spændende. Stina Troelsen trækker fra Dagmar. Og spænding bliver der om tredjepladsen her, hvor Maria Larsen lukker hullet op til Josefine Rytter. Så bliver det spændende, om hun kan gå forbi her. Men umiddelbart sikkert ser det altså ud til, at det bliver Stina Troelsen, der tager det danske mesterskab i nye personer i kort 2.07. Og det bliver Maria Larsen, der tager bronzemedaljen, og det er altså en ny dansk juniorrekord og arenarekord. Så Stina Troelsen forbedrer altså sin egen juniorrekord, som hun overtog fra nærmest